Hej, jeg har firmaet Tilberedt Mikrobryggeri, der laver økologiske færdigretter, der kan opbevares ved stuetemperatur. Retterne er lavet, som man gør i sit eget køkken derhjemme, og det er vigtigt, at retterne smager af noget. I øjeblikket har vi 2 produktlinjer. En produktlinje, der laver vegetarretter, og en produktlinje, der laver kødretter. I denne crowdfunding søger vi om penge til at udvikle en 3. produktlinje, en flexitarlinje, hvor der er skåret ned på mængden af kød og skruet op for mængden af planteprotein. Vi vil gerne invitere de, der støtter projektet, ind i udviklingen af mindst 3 færdigretter. Konkret vil det ske ved, at man bliver inviteret ind i et online forum, hvor der er mulighed for at give feedback på smage, på navne og på ingredienser. Vi håber, du vil støtte projektet, og du kan læse mere om Tilberedt på vores hjemmeside tilberedt.dk og følge os på Instagram og Facebook under navnet Tilberedt. Tak fordi du kiggede med.